Jeg som rigtig gerne prøve at se, om de kan udnytte Sarkos atletiske evner nede i posten. Ja, som vi også var inde på i optakten, så var han lige sløjt kørende senest her, hvor Brendan Butler rammer sin anden træ allerede, og der er bare spillet 3 minutter. Og så vokser træerne heller ikke ind i hænden, så er der plads til Joe Haywood. Og så går der altså stærkt, lynhurtigt, og 2 point for ham de første fra gulvet. Kovacs til Hissendale på highposten. Oh, det er godt læst der. Så er der fart på igen. Ja, der er han altså skarp. Go Hayward. Det afslører noget som helst. De fører altså 18 quarter med 14-3, Aalborg. Brendan Butler igennem. Fin assist til Kasper Hissendale. Godt spillet her. Ja, de lever her i Aalborg lige for tiden. Joe Burton går coast to coast. Derude. Haywood, han fortsætter 3 point og sender Aalborg i front med 45-42 her, hvor signalen lyder til pause. Og så går det stærkt den anden vej. Brendan Butler, ja tak. Og timeout fra James Ware med det samme. Joe Haywood. Skud fra highposten. Joe Burton, som slet ikke rammer noget her efter pausen. Det bliver Christiansen, så rammer han 3 point. Sarko Jukic brænder her. Det er vigtigt for Aalborg. Det var præcis det, vi så fra. Og så Joey Haywood med et modsvar i den anden ende. And one her. Åh, der er skridt der. Ja, det bliver købt. Så bliver det 2 point på Mads Kofod. Haywood i den anden ende. And one igen. Ja, det har han gjort godt. Af 3-points karakter. Her kan den første måske komme. Jo, den er der som en. Trækker de så meget tid som muligt. 11 sekunder på skuduret. Ud til en fri Daniel Mortensen. Her er det Bjørn Hørsholm bold, så skal de fejle. Det... Og det bliver Brendan Butler, der bliver fejlet. Så tror jeg... Jeg skal aldrig sige aldrig, men... Tror... Er det ved at være game over nu? Ja. Og så... Løfter han den altså bare ud, og dermed så slutter det. Signalet har lyttet. Det ender med en sejr på 3 point til Hørsholm.